Jeg hedder Anne, og jeg har taget en uddannelse ved yogauddannelsen i Aarhus i 4. sæson. Og jeg startede med jeg tog den her uddannelse, fordi jeg synes, at hende, der har uddannelsen til Anne-Sophie, lød meget kompetent. Og fordi man kunne blive medlem af Yoga Alliance også, det synes jeg var godt. Og nu er der gået et helt år, og jeg er færdig, og jeg synes, det har været mega godt. Og jeg synes, at jeg har rykket mig enormt meget selv i min egen praksis. Og jeg har faktisk også fået mod på at undervise. Det var ikke derfor, jeg som udgangspunkt tog uddannelsen, men nu føler jeg mig faktisk klar til at søge nogle jobs og prøve mig selv af. Det er ret stort, det er ikke andet. Så tak!